Dansk cykelsport har præsteret fantastiske resultater de sidste par år. En af mændene bag, Morten Bennekov, har arbejdet med talenter og skabt ekstraordinære resultater. Noget, der er blevet anerkendt, ikke kun i Danmark. Morten kommer og fortæller om, hvordan man kan arbejde selv ud fra små ressourcer og skabe store resultater. Hvordan kan man arbejde med det, han kalder smådriftsfordele, og udnytte de ressourcer, de muligheder, man har til at skabe det optimale. Hvis det kunne interessere dig, motivere dig, noget du gerne vil vide mere om, skal du komme på konferencen.